lære mediet at kende. Hvad er det for nogle regler, mediet har? I det her tilfælde her, der taler vi altså, det er Google, der styrer. Det er Google, der sidder 90% på alle søgninger. De har over 3 millioner unique visitors. Så det vil være dumt ikke at henvende sig til det medie. Og måden man henvender sig til det medie på, det er simpelthen ved at kigge efter deres 10 bud. Hvad er det, der skal til for at mit website, vores produkter og vores kommunikation kan blive indekseret i Google og blive fundet af brugerne. Der er altså nogle helt basale ting. Det gælder om at have en god ramme, altså et godt website. Og med godt, der er det simpelthen et website, som er kodet hensigtsmæssigt korrekt, som man kan sige det, i forhold til de standarder, der ligger på World Wide Web og Google Guidelines. Så gælder det om, at det produkt, den serviceydelse eller værdi, man nu har liggende inde, at få kommunikeret den så godt som overhovedet muligt, og få fulgt de regler inden for almindelig website opbygning, metakommunikation, kommunikation, billedkommunikation, linkkommunikation, følge de regler, så man kører det. Når man så har rammen og har produktet, kommunikerer det godt, så får det underbygget, så at der er flere, der understøtter produktet. Og der kan virksomheden selv understøtte produktet 70-80% hen ad vejen ved at have en ordentlig intern linkstruktur, der peger tilbage på de helt centrale områder på websitet, som der er de primære områder, som man gerne vil kommunikere, altså kerneforretningen af forretningen og kerneforretningen af den digitale forretning. Og så gælder det om at komme ud blandt alle de andre websites og alle de andre brugere, som er derude, og få placeret sit budskab, eller få placeret sine links, eller gå i dialog med andre, så de får lyst til at linke tilbage til sitet. Altså fuldstændig som en hvilken som helst anden netværksgruppe, eller en kæde. Jo flere stærke led der er i en kæde, jo flere stærke led der er i en gruppe, jo stærkere bliver den enkelte i den her gruppe. Så det er simpelthen, det er reglerne. Forstå mediet, lær mediets regler at kende, få nogle ordentlige rammer, som er godkendt, kan man sige. Få kommunikeret produktet så godt som overhovedet muligt, og få det understøttet. Få forretningen af produktet understøttet både internt og eksternt. Det er essensen. Man kan finde noget mere om alt det her på Wikipedia, hvor man kan finde stort set alt. Og så kan man finde det ved at gå ind og søge på World Wide Web Consortium, hvor man kan læse om, hvordan er det, man bygger sit website ordentligt op. Og alle, der sidder i en IT-afdeling med ansvar for webplatformen CMS'en, de ved det her. De ved det udmærket godt, men de har måske ikke haft tid til at gøre det. Og som så meget andet, man godt ved, man ikke har tid til at få gjort, så er det rart, der kommer nogle andre udefra og indenfra, for skabt et projektgrupper, for sat fokus på det og få det lavet ordentligt. Så det er ikke rocket science overhovedet. Det er spørgsmål bare om at få gjort det. Og så kan man gå på Google Guidelines, Google Webmaster Guidelines, og læse noget mere om det. Og selvfølgelig så kan man gå ind på vores eget website, hvor vi har givet vores version af, hvordan man skal angribe sådan et projekt, hvor vi mere har lagt en vinkel på, der hedder rent projektledelsesaspektet i det. En ting er at have viden om SEO. Det fylder faktisk kun halvdelen. Fordi det er basal viden, der er selvfølgelig en hel masse forskellig viden i det. Det er ikke svært. Den anden halvdel af det, det er simpelthen at have en ordentlig projektledelse. Fordi at der er 3 forretningsenheder i virksomheden, som skal understøtte produktet. Så halvdel viden, god viden, stringent viden, ordentlig viden, opdateret viden, og så en fornuftig, god gammeldags projektledelse sat sammen, så er der succes.